Good enough? Been good enough. So, see? To a record? To 10 seconds. Good. Man, yeah, go there. Caroline skulle banke Pliskova i går aften. Ja, det var flot i går, hva'? Ja. Hold kæft, okay. Var det en flot kamp. Vandt hun? Ja. Hvad kanal siger I lige på? Og Torben har jo alle kanaler. Mm. Det var på TV3. Det er en eller anden sport. Ja. Jeg opdagede lige pludselig at rende rundt med alt muligt affald i lommen. Ja, det regner lidt. Jeg skal lige have min kasket på, så mine briller ikke bliver våde. M. Ringede du eller hvad? Jeg venter en vigtig opringning. Nå, han har kameraet på. Han optager sig selv. Ja, det er det, vi siger. Nå. Om han har optaget sig selv, eller han har optaget sig selv. Jeg troede, det var noget med at have forbindelse eller noget. Er det dig, Lars Bak? Ja, det er mig. Det er det, du besluttede. Det er okay. Der skal vi have bolden tilbage. Nej, de har truet noget. Har de det? Ikke ret meget.
Ej! Ej! Så går den lige ud. Var det også? Ja. Det var den. Mit falkeøje og mit pusteri gjorde det. Det var håb, var det. Det kunne du ikke vide. Det var til mig, fordi jeg opdager. Ja, det er det. Tak. Nå, 0-30. Ja. Jeg kan ikke savne, at jeg hellere skubber bolden ind til nettet. Det kan jeg ikke nå at være klar. Jeg kommer helt bag på mig, der kommer stærk der, mens jeg stod derhen. Jeg siger, at man skal huske at flytte bolden, så man ikke træder ind. Ej, du var lidt tukket til det, for den kom ikke så langt, som du havde regnet med. Jeg stoppede lige pludselig. Ja. Snittede lige båndet og sprang mærkeligt op. Jeg fandme så meget. Jeg kunne godt sige, at den kom ikke lige der, hvor du havde regnet med. Ja. Jeg er fandme 2 mm. Jeg kunne bare rappe den ordentligt. Hvor er det derude? Pludt. Ej, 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 mand. Godt, vi laver det næste. Jeg er lige så sur over mit slag. Jeg er lige langt nok væk. Pludt benene. Ja. Kroppen løb, men benene blev stående. Ja, det ah, godt sat. Godt sat. Godt sat. Der er mange folk. Der kommer du ikke nu. Fint folk. Tak. Rødt, vi vil så ikke glæde dig på forskud. Den kan jeg sgu ikke nå. Tak. Var den henne? Ja. Det sad yderligt, men det var inde. Ja. Ej, fuck. Det blev jeg fik overhovedet. Det var bare... Mesterne, nej, det skal kun køre. Nu kommer mesterne. Det skal kun køre sin topkasse i den. Det er downloadet. Det er okay. Det var lige til mig, hvis jeg havde været mere vågen. Om 5 minutter, når jeg er rigtig vågen. Jeg troede bare, det var dagens nyheder i omtalen, da Kenyatta var blevet genvalgt i Kenya. Ja,
men det er vist det, under debat som sædvanligt. Jeg gør det så forsigtigt. Det gør jeg godt se. Så det blev alt for forsigtigt. Normalt så hugger jeg bare til den uden at tænke over det. Ja, men jeg kan godt se, at der er meget split. Ja. Vi har også snart at gøre en lang mand. Når det er en fanger, der er stærre, har man jo nærmest ikke rørt bolden i lang tid. Du er det. Jesus. Det er godt nok nu. 30-15. Kan du ikke mærke, det er fugtigt, Christian? Jo, lige nu kan jeg godt mærke en lille smule. Det er rigtigt. Men det er da godt vejr stadigvæk. Det er da fantastisk vejr. Nå, kende jer der. Kom nu. Jeg havde tre bolde i lommen, de skal jo bruges. Ja, det skal det da. Kan du se publikum? Nej, det er alle sammen gået. Skulle ikke være ked af, Torben. Det var mit mesterslag. Det var ikke dig. Jo, men lige da jeg skulle have Christian frem, der ramte jeg den fod, jeg havde fremme også. Ja. Det sker nogle gange. Første. Yeah.
det var... Jeg var lidt i tvivl om Torben ville være inde eller ude, men det var altså ikke. Lige. Hvorfor ikke? Den har været fin. Ja. Det er to... Nej, jeg tror, vi kommer til at lade dem vinde. Hvad står der til, mand? 2-1. Nej. Jeg fjerner der fra her. Igen misbruger Kenyas her. Ja. Jeg misbruger ikke så mange kenyaner. Jeg skal kunne. Transmission til Facebook eller YouTube eller hvad? Ja. Live. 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 Man står ja, ham live. Ja, 30-30. Ja. Dårligt så. Dårligt så. Kom igen. Filmkamera. Første dubbel. Første dubbel. Nej. Du skal kigge på kameraet, når du ser. Det bliver stående for sent. Og det er snart pissen ned. Lige. Ja. Du er aldrig på vejret. Jeg er altid min plads på over i huset. Ah, nej, skidt. Ja.
nu er det slut i vejen. Hvad står det? Det står fordel i det. Okay. Jeg opser ikke altid fordel, når man kommer. 50-40. Ja, nej. Ah, sådan. Godt, vi sidder med lige mellem de to. Ja. Nydeligt. Der var masser af plads. Du har fået masser af ros over færden. Hvis jeg har set det. Men det var altså heller ikke særlig svært. De blev stående på deres fladkommer ude i siderne. Jamen, vi er kun to. Nej! Se på bolden. Åh, oh, ja. Det har du ret. Igen. Sådan er det. Hvis en mand kommer i fremdrag, så man kan få den udenom ham og ramme banen, så har man store chancer. Han havde virkelig fart på at fange noget lidt. Nej. Jeg synes også, du skulle være med. Du har ikke bidraget med så meget. Okay, nu afslutter vi det. Ja, nu må det være nok. Nå, synes jeg. 50-40. Jeg løb fremad. Det var han ramme jorden, smidt derover i stedet for lige. Nå ja, kom så. Jeg kan aldrig vide. Jeg kan aldrig vide. Kameraet afslører det.
kommer der sådan en estabuleret bane. Det er nede hver eneste gang på alle hans andre sager. Det er virkelig godt, så ved man, hvad man skal. Bare vinde 5 bolde, end de andre. Du må vinde de 3 i træk, så har du et pusterup. Du ser op. Champion. Er det slukket eller rullet ud, ikke? Nej, den er slukket. Den gik stedet lige så godt. Ja. Wow, det var fuck. Ellers må vi lige hen og tjekke på filmen, ja, om den var gammel. Det var sgu flot spillet, synes jeg. Wow. Ja, den var 2 centimeter fra at være gammel. Men det var ikke gammel. Så meget var den der ikke fra. Det var ikke op på 2 centimeter. Det var rammetyp lige så fra. Nå, vi er ved at komme efter. Det gik ikke op for mig, at han havde en chance for at thank you.
ude. Var det ude? Ja. Det er lige ude på den. Det er deroppe. Kom. Var den det? Den er meget tæt på, ikke? Hvor er den lige så tæt på? Man kunne ikke dømme den hernede fra. Er det 15-30? 15-30. Det er måske lidt for måde at spille til, ikke? Ja, han skal ikke spille til nogen ned igennem den. Nå, nej, det er det. Helt gerne vende lidt der. Det skal være så fedt, det der. Ja, ja. Fordi sådan, det er det, der er svært sted, ikke? Når man løber til, det er pisse svært. Det var ikke svært, jeg kom bare til at kigge væk fra bolden. Der står det der ikke ved. Det er 15. Det er slapt. Det var aldrig sin serve. Det var godt placeret.
Ja, det var. Der stod jeg på stille. Ja. Ja, fik du dig med. Hvad? Ja, der fik du dig med. Ej, hvor er det ringe. Ej, hvor er det sødt. Yes, yes. Ej, det er sgu ringe. Jeg får alle chancer for at spille ned igennem. Er ringe ikke en by på Jylland? Ja, nu har vi den. Der er Sissi. Lige lag jeg ikke om kontekst. Ja. Det er måske en by i Rusland. Ja, det kan godt være en by i Rusland. Det tror jeg, det er faktisk under min kvinde. Det er god server der. Ej, jeg slidte den. Så er der 4-3. En smæt på og glad forhånd. En anden gang, Christian, så bare tage dem, fordi jeg kan sgu ikke nå dem. Nej, færdig. Ja, ja. Ja, altså, han er jo sød. Det er pænt, at han lader dem køre til mig, men jeg kan sgu ikke nå derovre. Jamen, vi kan tjene over vinde en gang til. Christian er sådan en social sjæl, der synes også, at vi skal spille lidt. Jeg vil få det med mig, der tager, så er jeg jo lige lidt i gang. Tak, Christian. Jeg skulle have ramt jorden først. Jeg skal nok kommentere din.
Det er du præcis. Ja, hvor langt var den ude? 5 centimeter. 80 centimeter. Ja. Hvem var der med? Over, der er en ægte mål, det er lysår. Ja. Det er måske ikke. Så er lysår, så skal vi finde, hvad det er. Der kan være mange typer år. Det er skildpadder. Ej. Eller dårligt særår. Kom igen, ej. Det er skildpadder, det er sgu da det samme som menneskeår, vi snakker om. Godt hold ved, Christian. Nej, ikke stoppe på det her lidt højere. Jeg har rørt den også. Det er ikke rørt den første gang. Jeg kunne lige høre den der lyd, og han konfirmerede den selv. Så bytter vi til. Revanche eller bytte? Skal vi bytte, eller skal vi lære rotation? Stop!